Glarmester Kai Nielsen har specialiseret sig i næsten alt inden for ruder. Alt fra montering af termoruder, reparation af ruder, vinduesrenovering, nye vinduer og døre, spejle og dobbeltspejle til indmuring, brusenischer, billedindramning, rammerestaureres, rensning af malerier og blyruder. Alle opgaver bliver udført til perfektion med et professionelt og anlagt arrangement. Ønsker du at vide mere om os eller om vores mange ydelser, så ring på telefon nummer 4585 3399 eller besøg os på Frederiksdalsvej 137 i Virum. Nielsen Glas, det er klart.